ikke set meget til mig de seneste par måneder. Jeg har genovervejet en masse ting i mit liv. Jeg har været helt nede, både fysisk og mentalt. Men når man starter noget nyt op, er der altid en risiko for at begå fejl. Men det er fejl, man lærer af. Men hvis man rejser sig op efter et nederlag, så er man stærkere end nogensinde før. Wild Elite har altid været min største drøm. Jeg har brugt al min tid og energi på det. Jeg har haft søvnløse nætter. Og hvad har du lavet her i nat? Har du sovet på kontor, eller? Jeg har ikke engang sovet. Jeg har drukket 20 kopper kaffe. Jeg lancerede min første kollektion, som gik over alt forventning. Hvad sker der? Men vi er klar. Vi launcher om præcis 5 minutter. Det er fuldstændig crazy. Altså ryster, kan I se igen her? Folk ringer en ryster også. Ja. First order, 460 kroner! Men tingene gik for hurtigt. Alt for hurtigt til at kunne følge med. Der findes mange mennesker, der har en drøm, men der er kun få, der har det, der skal til for at følge den. Mellemtiden har simpelthen også fået den her sag. Det er simpelthen rundet 100.000 abonnenter. Det er altså 100.000 af jer derude, der følger med på min kanal. Jeg lærer sindssygt meget de seneste måneder. Jeg arbejder på mig selv, mit brand og hvad jeg står for. Og nu er jeg klar til at færdiggøre, hvad jeg starter. Velkommen til Wild Elite 2.0.